Hej, jeg hedder Julie. Vi har et 6-ugerskursus i personligt lederskab. Der hjælper vi dig med at finde ud af, hvor du gerne vil hen, og giver dig redskaberne til vejen derhen. Vi har lavet et 6-ugerskursus, som handler om at skabe det arbejdsliv, du ønsker. Altså det arbejdsliv, du allerhelst selv vil have. Kurset er bygget op sådan, så vi arbejder med at kortlægge, hvad de bedste betingelser for dig er i dit arbejdsliv. Det gør vi ved at kigge tilbage på de erfaringer, du har fra dit tidligere liv. Du behøver ikke have haft en lang karriere. Vi kigger sådan set bare på der, hvor du har skaffet nogle resultater, som du selv har været rigtig glad for. Og så analyserer vi på dem og skaber en profil over dig, så du ved, hvem du er og hvad du stræber efter, hvad du drives af. Når man har det og den viden omkring sig selv, så er det meget nemmere at tage beslutninger om, hvad retning dit arbejdsliv skal tage. Så bygger vi en strategi sammen med dig, ud fra den vision, som vokser ud af den kortlægning, vi laver. Så laver vi en strategi, og mens du er på kurset hos os, så begynder vi at eksekvere. Det vil sige, at vi begynder at handle på strategien. Helt konkret får du med dig fra kurset din personlige arbejdsvision, det vil sige en vision for dit arbejdsliv. Den fortæller, hvad du stræber efter, når du går på arbejdet. Så laver vi en profil over, hvad der skal være, hvad for nogle omstændigheder, der skal være til stede, for at det bliver allerbedst med dig. Det kalder vi din personlige profil. Så laver vi en strategi og en handlingsplan for, hvordan det skal føres ud i livet. Derudover får du et personligt styringsværktøj. Det vil sige et værktøj, hvor dine personlige præferencer er arbejdet ind i værktøjet, så du altid kan tjekke, om der er de rette omstændigheder til stede for dig, når du går ud og skal implementere den her strategi ude i virkeligheden. Så det er de konkrete værktøjer, du får med dig, sådan så du på kurset får lavet en platform for, at du kan arbejde videre, når kurset slutter, og vi ikke er der til at følge op omkring dig. Kurset henvender sig til mennesker. Det vil sige, at vi har ikke specielle brancher eller fagligheder eller uddannelsesniveauer inde hos os. Vi henvender os bredt til mennesker, der vil forløse deres potentiale og indfri deres ambitioner. Det kan lyde meget sådan ophøjet, men det handler jo om at skabe et arbejdsliv, som vi allerhelst vil have det. Vi går på arbejde rigtig mange timer hver dag, og herinde, der tror vi på, at det skal være så godt, som det overhovedet kan blive, når vi går på arbejdet, og at det kan det, hvis vi tør fortælle, hvad der skal til, og hvad det er, vi stræber efter og drømmer om. Kurset er for dig, som søger job på må og få, men uden resultater. Kurset er for dig, der leder efter en ny retning i dit arbejdsliv. Kurset er for dig, der stadigvæk leder efter, hvad det præcis er, som dit arbejdsliv skal indeholde. Hvad det er, du er allerbedst til, og hvad du drives af, og hvornår du er allerbedst. Det er et kursus i personligt lederskab, hvor vi sammen med dig finder ud af præcis, hvad du gerne vil, og giver dig redskaberne til at komme derhen.